er ikke dyr. Jeg knipper med alt. Kommunen har selv valgt at sige ja til, at de vil betale min husleje og min strøm. Kommunen, de betaler gerne mine regninger. Altså, jeg prøver at holde mit humør op, selvom der er folk, de gerne vil ødelægge min dag, mand. Jeg er et ordensmænd, så vi nok kan se, vi skal det op. Hvis du virkelig gerne vil vide det, så går jeg faktisk i bad hver dag. Jeg var i bad i går morges. Jeg var fandme også i bad i går. Hvem er du? Nu lugter det sok. Hvad? Hvad er bold og bedst? Hvad snakker du om? Jeg har altid 6 dages på TikTok. Jeg kan ikke passe mit behov mere. Jeg har fået vasket undertøj, ja. Hvad snakker du om? Hvad er bold og bedst? Der kun koster en fucking 10'er. Hej. God aften.